Så er det den 7. maj. Det er søndag. Og vi kan ligesom mærke foråret, den kommer nu. Så nu vil vi en tur op til Leo, vores gode ven. Og så har vi fundet de der gode nogen frem igen. Så vil vi have en tur her rundt omkring Thisted og Thy her. Så må vi se. Så ender vi nok ud ved, så vidt jeg har hørt, Skrænjes skilte. Og så skal vi nok have en lille ting til hals derude. Ja, så kommer jeg lige ned til Brian. Her mødes vi jo lige en par stykker. Jeg kunne lige se, hvad de skal køre på. Her er en gammel jammer her. Nå, så vil Brian køre på Honda i dag. Ja, det er sgu da godt nok. Hvad er der mere derinde? Ah, den er lige vel stor, den der 1000 kubikker der. Det var godt, Allan. Hej. Så er vi kommet her til Leo. Leos ranch. Og folk, de er begyndt at sådan at ankomme. Så skal vi snart have en rundstik. Så vi har lidt at stå imod med. Ja, der er nogle rigtig fine modeller her. Leos man cave. Ja, han går og hygger sig ind. Jeg vil bestille den til onsdag. Der har vi Leo himself. Det er godt, Leo. Så er folk ved at få der kaffe. Rundstykker. Og nu er nu går jeg snart ud af landevej lige om lidt. Her er der lige kommet nogle stykker. Og solen den er begyndt at skinne, så det kan næsten ikke være bedre. Må jo bare lige lidt varm. Der begynder der at blive lidt rør i Anadam. Så er vi til afsted. Nu er sol også begyndt at skinne, så nu er det helt dejligt. Jeg tror, der var 54 eller 55 knaller der i dag.
kommer hele flokken derop. Så er vi på vej ned på det, der hedder, eller det, der i gamle dage hedder Sylvanhavn. Der er jo blevet sådan en kabelpark, eller hvor de kan stå på noget vandski. Det ser jo fint ud. Så mange fine knaller. Så holder vi lige en bitte pause hernede. Se, hvordan det ser ud. Så lander vi her. Noget, der hedder Thisted Kabelpark, eller Thy Kabelpark. Der kan de stå på noget vandski, når I er med. Vi er parkeret hele vejen hen her. Nej, det er nok for koldt endnu til det stående på vandski. Så vil du lige sparke lidt dæk og snakke lidt om det hele. Det er det hele kommer ind på. Hygge, hygge, hygge. Nu synes jeg lige, vi skal prøve at se nogle af de fine modeller, der er, vi har med i dag. Vi se, om vi kan komme videre. Så ender vi oppe i Skranje her lige om lidt. Der får vi nok en kop kaffe, hvis vi er heldige. Skilte. Det er en
heroppe en gang imellem. Læg vi foran på kaffe herinde. Det ville ikke være så ringe der. Godt lave en tur mere sidste juni måned, og så springer vi juli over, der sagde de, at man holder ferie. Det har jeg nu aldrig prøvet, men jeg vil prøve at holde en 3 dage. Ja. Og så starter vi en tur igen i august og september, så må vi se på oktober, om det duer. Men ellers så vil jeg sige tak, fordi I var nogle deltagelser her i dag. Det var hyggeligt at møde så meget. Så tak for i dag. Tak. Så vil vi have noget kaffe og noget kage. Ja, ikke det? Sådan nogle knaller, de går jo ikke så langt på en liter kaffe. Så der skal jo samtidig fyldes op. Der er nogle gode ting, jeg sagde herinde. Det skrænge skilte. Den er jo en samler. Snus. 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 Og så skal vi bruge som snus. Det er fræser. Her kan vi se lidt af de der ting, vi laver. Forskellige, der bliver skåret ud herinde. Jo, det er ham her. Dem kender vi jo. De tre kaler der. Så, han er der i hvert fald siden en stykke tid, ham der. Det var da godt nok en, der sagde, at det er det bedste, du er ude. Så er det sådan set ved at slutte med den tur her. Så nu kunne jeg godt med en asie hjem igen. Men vejret, det var med os. Nu er jeg blevet helt god varm i luft. En dejlig tur.